Aarhus Stadion under ombygning, men det kan holde til en dansk succes. Velkommen til UEFA Cup fodbold. Første runde, første møde mellem AGF og franske Nantes fra Bretagne. Fransk klubfodbold, det er på mange måder noget udefinerligt noget for landets bedste spillere i udlandet. Men der er klasse. 10 klubber er med i de 3 europæiske turneringer. Det fortæller alt. AGF har en overraskelse. Kim Christensen her, 21 år, og det er blot hans 6. kamp. Første gang han starter hos jyderne, og det er altså i dag i møde mod Nantes. Her er opstillingen. Det er 8 skadede spillere, der sidder udenfor, der har gjort Peter Rudbæk lidt forvirret, men alligevel har han fundet en opstilling, som ser interessant ud. Med Carsten Hallum helt i front, det er der ikke noget specielt i. Så har han Peter Dein og Allan Ræse, og en meget massiv midtbane, der skal arbejde temmelig hårdt, formentlig over for det franske mandskab. Landreau, 18 år og et super talent i målet hos Nantes. Han har været med i et år, debuteret som 17-årig og er på vej ind i VM-truppen. Her er opstillingen 4-4-2, som man kender den fra de fleste franske klubhold. Spillere, som vi nok får meget i fokus, er specielt anføreren nummer 6, Jean-Michel Ferry. Han er defensiv midtbanespiller og en temmelig hård spiller, som nok vil markere sig, vil nok sætte sine visitkort her på Aarhus Stadion. Ved siden af mig foran mig har jeg først dommeren, ham skal de præsentere, Miroslav Liba fra Tjekkiet. Ved siden af mig John Sivbæk, 5 års erfaring i fransk fodbold. Du har spillet i Monaco og Saint-Etienne, og så har du en masse erfaring med AGF. Hvad ser du til det her, som han sætter i gang her? Det bliver da helt klart en vanskelig opgave for AGF, også fordi udgangspunktet for den her kamp er jo, at AGF ikke har vundet 5 turneringskampe, hvor Nantes ikke har tabt de sidste 4. Og det er klart, at de står bedre selvtillidsmæssigt. Og det bliver spændende at se, hvordan AGF kommer over det her. AGF'erne prøvede europæisk fodbold ved at slå Újpest fra Ungarn ud i første runde 0-0 på udebane, 3-2 her på Aarhus Stadion. Mens Nantes er trådt direkte ind i turneringen og spiller deres første i denne runde. Frispark efter blot 30 sekunder, og så er det ligesom, han har lagt linjen. Miroslav Liba, begået mod Peter Dein, der ganske enkelt kommer i klemme her. Så godt gennembrud af Peter Dein, der ligesom går ind og udfordrer de spillere. Han er godt klar over, at de vil sætte sig igennem, og han satte også på at få frispark i den situation. Og det er Gunnar Lind, der sparker det. Et mægtigt tilløb. Og hans venstreben. Gunnar Lind, der faktisk er kommet med, da Mads Riber blev skadet. Gunnar Lind den ene, Torben Picnic den anden af markeringsspillerne. Og så Dennis Sim, der ligger bagerst. Jeg har bolden der med nummer 20. Og for første gang i aktion, Kim Christensen. Og Peter Dein forsøger en afslutning. Men vigtigt, John, at AGF'erne kommer til afslutninger så meget som muligt, og måske også folkene i anden række. Ja, det er vigtigt, at når de er kommet til afslutninger, så hurtigt kommer på plads. Fordi fransk fodbold er kendt for teknisk hurtigt spil, og bliver man stående op i angrebet, jamen, så kan man godt komme i problemer både på midten og i forsvaret. Carsten Hallum. Men som John Sivbæk også sagde, det er teknisk god fodbold, og så er de hurtige også i spillet. Frontløber med nummer 9. Ndiaye. Støttes af nummer 10. Govenek. Og så på venstre kanten nummer 7 Leroux. Den ligger til venstre i billedet. AGF-bænken med træner Peter Rudbæk. Og han har ligesom sine spillere så afgjort brug for en succesoplevelse. Tredje sidst ligger AGF, når vi snakker Faxe Kondi Liga. Og altså uden sejr de sidste 5 kampe. Men det her, det er noget andet. Picnic laver frispark på NBI.
Så er der trængsel ind i feltet, stort set hele banden dernede, undtagen Carsten Hallum. Væk med den! Væk! Gourvenet. Og Gunnar Lind får prikket den til første franske hjørnespark. Windfeldt i målet. Udvist i fredags mod Brøndby. Men det er ingen betydning her. Til gengæld er AGF uden Johnny Mølby, som har fået 2 gule kort i kvalifikationskampene mod Udpest. Og derfor sidder han ude for. Det er en rimelig vital spiller, må man nok sige. Ja, absolut har vist at være en vigtig spiller for AGF. Så er det ligesom den, der skal binde de to lidt sammen angreb og forsvar. Og jeg synes også har gjort det egentlig udmærket, selvom resultaterne ikke har været her i start. Men også en Jakob Olsen er frataget for arbejde i dag til fordel for Kim Christensen. Lidt overraskende. Ja, det synes jeg. Jeg synes også, Jakob har gjort det strålende i hans nye klub her. Det er klart, at når resultaterne ikke er der, så skal træneren prøve noget nyt, og der har han så valgt at lade en ung Kim Christensen få chancen. Og AGF'erne koncentrerer sig om at komme ned omkring midten og ligge der og bruge det som udgangspunkt. Forsøger at møde Nantes på midten, og det gav gevinst her Allan Ræse ud mod Peter Dein. Jeg tror, de gør det rigtige AGF ved at ligge meget kompakt på midtbanen og forstyrre opspillet hos Nantes, og dermed er de i stand til at erobre nogle bolde og måske få nogle hurtige kontraangreb. Leroux. Det er godt spillet. Den er godt stanget ud, den aflevering der. Kim Christensen hænger på Chanelin. Det er godt komme tilbage, Kim Christensen, fordi han var faktisk overspillet i den situation. Væk med den, Peter! Peter Dein til værs. Leroux. Og derover er ikke nogen andre end Lars Windfeldt. Letizé. Anfører Ferry. Leroux. Og Lièvre, som er venstrekant spilleren i firebakkæden. Jeg synes altså, det er lidt mærkeligt i mine øjne. Jes Højen laver frispark. Det er der ikke noget at sige noget til. Kendelsen. Jeg kunne nok have hævet gul kold op af lommen i den situation, hvis vi skal være lidt negative. Yes! Jes Højen og Ræse i tomandsmuren, og det er Gourvenet, der sparker.
Gouvenet og Picnic i kamp om bolden. Også en spiller, som AGF virkelig vil få meget, meget stor betydning i den slags kampe her. Med stor rutine. Torben Picnic. Han er heller ikke manden, der går vejen for noget, og det kan godt blive vigtigt i sådan en kamp her. Dennis Sim. Og Gunnar Lind. De tre bagerste i en udgangsformation, der godt kunne hedde 3-4-2-1. Men selvfølgelig med den fleksibilitet, som nogle gange en kamp indbyder til. Med Peter Dein over i venstre side. I kamp med Chanel. Vi ser i hvert fald her i kampen startet, at AGF startede med kun én angriber, Carsten Hallum, og på toppen med 2 hængende liggende bagved sig. Det tyder på, at de skal starte lidt forsigtigt. Leroux. Godt fransk spil. Og så kommer der folk i næste række der. Det er et godt spark. Han har fra en 25 meter rundt regnet. Carotti. Rammer den perfekt. Og Windfeldt kan ikke holde det. Picnic og Michael Nonbo, som faktisk først lige er kommet med igen. Spillede 2 kampe for fuld tid efter en lang skadespause. Der er Allan Reze ved at komme igennem. Smart træk, han tager sig der. Reze væk fra Carotti. Det er helt hult. Leroux, han har meget mere at trække højre om. Han er typisk højrebindspiller. Det er det godt. Nantes spiller det her. Windfeldt er væk, og Nantes er i spidsen. Ingen kommer ind i anden række, anden position hos franskmændene, og Nantes kommer foran med 1-0. Her var der spillet lidt mere end 10 minutter. Målscoreren Gouvenet. Godt kommer ud af Windfeldt i første omgang. Han kommer ud der og får fat i den fra Ferri. Men også elegant lavet, meget overbevisende, roligt og tempereret lavet af Gouvenet, og 1-0 til Nantes. Det er godt gennemspil, det der også. Men Lars kommer ud og får blokeret, og så står man ligesom og sover lidt uden for feltet. Og Nantes der får 1-0. Det er uheldigt, synes jeg. Og det er det, John, der er så hamrende vigtigt i internationale kampe, at holde det 0 på hjemmebanen. Ja, absolut. Og ja, specielt ikke komme bagud efter 10-12 minutter. Det gør det ekstra vanskeligt. Ja, det gør det vel specielt vanskeligt nu, hvor nu skal Peter Rudbæk til at finde på noget. Og han har formentlig, eller det ved jeg, han har sagt til spillerne, de skal tage det roligt omkring midten her fra starten af, og så ser vi, hvordan det udvikler sig. Ja, helt sikkert. Han har håbet på, at de ligesom kunne komme ind i kampen ved at spille det henholdende i starten, og måske være heldige på kontraangreb og få score. Nu er situationen helt anden, og nu kræver det jo, at AGF skal frem på banen. Ja.
Men det giver altså en øjeblikkelig mathed hos AGF'erne. Og får sådan en våd klud i ansigtet. Ferry. Og de mange, der er spilbare hele tiden omkring midten. Ferry ligger ved i dybden og får den der. Og det er Leroux. Og Eshøjen. Lige ved at blive overspillet Leroux. Igen en perfekt aflevering diagonalt. Lang får meget plads på midtbanen til at spille den rundt. Og det giver også nogle farlige situationer nede i hullerne bag AGF's forsvar. Jes Højen, Picnic og Jesper Sørensen har været ude hos AGF'erne med karantæne. Det havde en stor betydning, da AGF kvalificerede sig til første runden her. Scorede sejrsmålet her på Aarhus Stadion i 3-2-kampen. Og har du fået en meget central rolle i dag sammen med Michael Nonbo. Målscorer Gouvenet, der smider den aflevering afsted. Og igen med stor præcision. Noget, der kan arbejdes med. Han kommer hurtigt væk fra AGF'eren. Chanelé. Lever. Denisin Torben Picnic bygger op. Hallum. Han er Peter Dein ud til venstre. Carsten Hallum. Allan Reise. Gouvenet og tilbage til målmand Landro. Spillet 17 minutter. Og 1-0 til FC Nantes. Hallum. Og tackles i skudøjeblikket. Carsten Hallum. Det er lidt af det rigtige. Man erobrer bolden, og så begynder man at spille hurtigt. Og derved kan man overraske franskmændene. Jeg tror, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om man skal sparke det her. Frispark. Det bliver nok Carsten Hallum selv, har et dejligt rent spark. I hvert fald ham, der lægger den til rette over for den franske mur. Carsten Hallum til venstre i billedet. Gunnar Lind står der. Og Jesper Sørensen står der. Hallum bliver dirigeret ind i muren i stedet. Så er det nok Picnic. Picnic, ja. Og et langt skud. Og Picnic der. Yep. Det er godt sparket, Torben Picnic. Gunnar Lind hopper over den, og Picnic sender den forbi. Han kan ikke se en meter derinde, for den kommer meget hurtigt, meget hårdt. Ja, en utrolig flot mål, må man sige. Og det var lige præcis det, der skulle til. Oven på den målløse start med den franske scoring. Han er altså stille. Han er selv stille i muren. Ja,
Den virker forkert opstillet, efter min mening, men det er et rigtig godt spark, og den sidder helt oppe i hjørnet. Han kan i hvert fald ikke nå det op mod, men... 1-1. Knap 20 minutter er der spillet på Aarhus Stadion. Og det var lige præcis den indsprøjtning, AGF'erne havde brug for. Torben Picnic. Hans første mål i denne sæson. Og det blev altså på europæisk plan. Gunnar Lind sparker den ud, og det er fordi Jes Højen ligger og ømmer sig. Fik et skrub. Ja, meget grimt skrub. Jeg håber, vi ser den i langsom gengivelse. Han får altså stemningen lige op på knæet. Så rigtig grimt ud. Denoem hedder den franske træner, som altså var vidne til det brag fra Torben Picnic, som vi omtalte i den indledende fase. Uhyre vigtig person for AGF-holdet med sin store rutine. Og Jes Højen det ser heldigvis ud til, at han er klar igen. Der er gode lapgrejer, den taske der. Med Gunnar Lind. Jesper Sørensen. Og AGF'erne vil selv sagt meget gerne have lokket franskmændene en anelse længere frem på banen, så der kan blive noget plads bag dem. Godt kommet op af Picnic. Jesper Sørensen til Hallum. Jes Højen bliver overspillet og laver klart frispark. Ja, han har sådan lige lænet sig op. Denne her er også mistænkeligt af et gult kort. I Jes Højens arbejdsiver over for Leroux. De er op mod en klub med nogle store Europacup-triumfer, eller traditioner i hvert fald. Nantes der har været med fremme i fransk fodbold. Ja, talentfabrik kan man kalde dem. Og fostrer utrolig mange store spillere. Men de sælger altså også de fleste af dem. Det er utroligt, at de ikke kan få økonomien til at hænge sammen, når de sælger så mange spillere. De er jo sat under administration af den franske liga. Og det tyder på, at der er et eller andet, der halter. Ja, minus på 50 millioner, det er sådan, kan man sige, der er noget, der halter i hvert fald. Men det der halter ikke fodboldspillet, og så er de på spil igen. Og så sender han den let og ubesværet ind til 2-1. Ndiaye. Det er hurtigt kombinationsspil, og det er let og elegant. Meget behændigt lavet. Både forarbejdet af målscoren til 1-0, Gouvenet, og målscoren her i 1-2-spillet. Ndiaye løfter den over Vindfeldt der til allersidst, men opspillet
er også Det er flot opspil, men ret det lækkert. virker lige en tand for let, synes jeg. Som om man ikke rigtig får sig sat igennem og får taklet. 24 minutter er der spillet af første halvleg. Og 2-1 til Nantes. Elegant loppe, må vi sige. Det virker igen også lidt som om, også ved det første mål, de kommer lige den tand hurtigere ind i episoden, følger den op, hvor AGF'erne bliver stående, når de først er passeret. De er lige den tand hurtigere på benene, og altså, i kombinationsspil måske også lige lidt hurtigere end AGF er i opfattelsen. Ja, det er en kedelig skilt, det der. Lidt mere end midtvejs i første halvleg. Specielt ærgerligt, at de får scoret så hurtigt efter, at AGF har fået udlignet. Fordi nu ligesom om, at nu kan AGF godt falde lidt ned igen og miste troen på det. Så igen hurtigt opspil der. Der er Piknik. Ude med armen, siger Nantes-spillerne. Fortsæt, siger dommer Miroslav Liban. Og for lige at færdiggøre det med Nantes, så var de franske mester senest i 95, og de så naturligvis var med i Champions League, og ikke med nok med det. De mødte OB. Det gjorde de ikke det store nummer ud af, men de blev også klar til en semifinale i Champions League. Og så har der altså været en kraftig udskiftning, men som Jan Sivbæk sagde det er en meget stor talentfabrik, der står bag i klubben, der fostrer de fleste spillere selv. Der har haft lidt startvanskeligheder i den franske første division, men efterhånden så småt ved at komme i gang. Forsøg fra Michael Nonbo. Der er sådan en halv med Jesper Sørensen. Piknik går ind. Hallum og frispark. Og det er også noget af det, som Piknik viser, at spillerne bliver nødt til at sætte sig igennem i nogle situationer. Og det kan måske være svært at tro på det, når man... Så man kan sige, at for alt i verden bør de være mere offensive. Nu er de bagud 2-1. Der er ikke så meget at gøre nede bagved nu. Nu skal man altså frem og score nogle mål. Allan Reise med det lange indkast. Og forsøg fra Jes Højen. Hallum med Ferry på jagt. Og indkastet af fransk.
Ferry. Lever. Kom Gunnar Lind lige i sidste øjeblik foran Lever. Frispark til Picnic. Dansk-franske sammenstød. Der har været 11 af slagsen i Europacup-sammenhæng gennem tiderne. Nu er der 2 i aften. AGF Nantes og så Lyon Brøndby. Det er ikke så tit danske hold klarer sig godt mod de franske. Vi skal helt tilbage til en af din gamle klub. Ja. Jeg kan huske en, ja. I 73. I 73, ja. Og det var netop mod FC Nantes, hvor Vejle gik videre. Der var det bemærkelsesværdigt, at de rent faktisk gik videre på udebane. De var en 1-0 i Nantes. Ja, okay. Det er rigtigt. 2-2 hjemme. Men her er det altså 1-2 på Aarhus Stadion. Og det er det, man skal undgå fra AGF's side, det er at begynde at drible for meget. Jeg tror, man skal spille bolden rundt, forsøge at komme fri af de snærende markeringer. Når du siger det der, John, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at Peter Rudbæk sagde inden kampen. Han havde sagt til sine spillere, hvis de var i tvivl om de skulle drible eller aflevere, så skulle de drible. Ja, fordi han synes, at de skulle fremad hele tiden, så meget som muligt. Det kan man selvfølgelig også sige, hvis de er i tvivl, så er det altid godt at holde på bolden, men jeg mener stadigvæk, at bolden den løber trods alt hurtigere end spilleren selv, og kan man få bolden til at løbe rundt, så kan modstanderen altså ikke fange en. Det er faktisk det, vi ser med modsat foretegn af franskmændene. Gør det. Det er mere ubesværet af deres fodboldspil. Dennis Sim, og så kommer franskmændene lige en anelse frem, og så er det, at AGF'erne skal udnytte de pladsmuligheder, der så bliver bag dem, hvis de kan det. Situation, hvor Nantes fører 2-1 og kan spille bolden rundt og har ikke travlt overhovedet. Og bliver faktisk heller ikke presset, synes jeg. Det er det, der overrasker mig lidt. Ja, det kan man godt sige. Men AGF ved godt, at går de op og presser dem, så bliver der endnu mere plads til franskmændene, og så bliver det absolut heller ikke nemmere. Men på den anden side har de ikke noget valg, hvis de vil have et godt resultat ud af den her kamp.
Kim Christensen tilbage til Gunnar Lind. Hallum. Nonbo. Jes Højen. Og frispark. Obstruktion. Og vi ser også en forskel her. Der er få spilmuligheder for en Nonbo, der får den på midten af banen. I forhold til, når for eksempel Narn får den, så har de hele tiden 3-4-5 spilmuligheder. Det er klart, at når de kigger op på tavlen, så bliver det mere krampagtigt det hele, når der står 1-2. Gunnar Lind, der sparker frispark. Picnic inde i feltet. Og der kan alt ske, men offside på Allan Ræse. Ja, det kom lidt sent op, det flag der. Ja, det gjorde det godt nok. Det er Jes Højen, og så står Allan Ræse inden foran målmanden Landro. – 10 minutter. Resterer der. Den første halvleg er det første møde i UEFA Cup-turneringen mellem AGF og franske FC Nantes. Kanariefuglene, som de bliver kaldt. De gulgrønne farver. Det går stærkt, og det er præcist. Gunnar Lind sparker langt op mod Kim Christensen. Og igen kommer Ræse med et langt indkast, men der er blot 2 ind i feltet. Nu kommer Picnic drivende ind også. Jesper Sørensen. Han bliver lige tørret, Nonbo. Han kommer lige for sent ind i det. Drejer rundt, tager fat om Ndiaye og frispark til Nantes. Disse. Ferry. Det er altså de kombinationer der, de får lov at løbe og bruge mange kræfter af AGF'erne. Ja, hvis Flemmings, vi skal lige fortælle til, at de prøver at lægge mærke til, hvor dygtige de er til at dække deres bold, de 2 angriber. Ndiaye, Chevalet, de er næsten umuligt at få den fra. Selv nummer 9, Ndiaye, synes jeg er dygtig til det.
Nonbo forsøger at ramme over mod Peter Dein. Så vi her målmanden sparke bolden ud, og det kunne vi også lige fortælle, at der er jo kommet en ny regel, siger, at man heller ikke på indkast kaste bolden tilbage til målmanden. Det må man gerne, men han må bare ikke tage den op i hænderne. Disse og Hallum arbejder. Og 5 minutter tilbage af første halvleg. Peter Dein. Ja, det er okay af Peter Dein. Kim Christensen. Hallum søger ind i feltet. Kovenem. AGF har virkelig svært ved at komme igennem Navns forsvar. De står meget solidt dernede. Der er opløb til det et par gange, men det er ligesom om, det bliver stoppet lige uden for feltet. Frispark til Ndiaye. Og så kommer den ene af de to midterforsvarer med op. Karochi ligger inde på midten. Afslutning fra Savino. En meget bevægelig mand på midtbanen, nummer 8. Savino. Disse. Karochi der med nummer 4. Godt arbejde af Peter Dein. Når der skal arbejdes hårdt. Kim Christensen, frisk forsøg. Der skal virkelig arbejdes hårdt, og det er alle 11. Det kan ikke være noget, det bare kommer sådan sporadisk. Ej, det er den eneste vej ind i den her kamp. Vi har også set i nogle enkelte situationer, at Rese presser forsvaret, og der bliver det lidt usikre. Og jeg tror, det er den eneste måde, at AGF kan komme ind i kampen på igen. Det er ved at begynde at presse franskmændene lidt mere. De har ligget 2-3 meter fra dem hele tiden, og så kombinerer de altså så meget bedre, så de stille og roligt stort set kan spacere rundt. Meget dygtige boldspillere. Deres første halvleg har været fuldstændig optimal i hvert fald
på udebanen, og de har lavet 2 flotte mål. Og har faktisk sædet på det hele. Vi kan kun lige finde måske lige et par minutter rundt omkring Pigneys mål. Og så kommer altså den hurtige scoring til 2-1. Kort efter Ndiaye. Så den store forskel mellem på de to hold er jo, at AGF smiger bolden hurtigere væk, end franskmændene gør. Altså de holder meget bedre på den og får den spillet rundt. Og de kræfter, franskmændene bruger, det med bold. Det er nu engang sjovere end uden bold. Det er en forholdsvis let aflevering her igen, der bliver spildt, og det er der ikke rigtig råd til i så vigtige kampe. Det koster en masse kræfter. Govenet ud til Leroux. Og de står også rigtig godt, franskmændene, på banen. Det gør det meget svært for AGF'erne at komme i spil i det hele taget. Nu er der en race. Forsøger. Der skal også nogle friske initiativer til, hvis det her skal ændres. Facit, efter vi har hørt fløjtet fra Miroslav Liba. 1-2. AGF'erne skulle lige se tiden lidt andet, men det nåede de faktisk ikke, for der gik ikke mere end godt 10 minutter. Så var det Govenet, der bragte Nantes foran 1-0. Pigny fik så skabt lidt humør tilbage med et bragende frisparksmål, men så endnu et flot mål af franskmændene af Ndiaye, og 2-1. Det er det, som Peter Degn og kompagni går til pausen med her. Ikke noget at sige til det. Franskmændene har spillet en flot første halvleg. Vi vender tilbage sammen med spillerne, når anden halvleg går i gang her i Aarhus. AGF's slagsang. Det ser jo nægteligt lidt sort ud. AGF er bagud 2-1. Og Johnny Mølby, overraskede det dig, at Nantes har siddet så hårdt på kampen i første halvleg? Nej, altså det overrasker mig ikke helt. Altså, vi vidste, det var et meget, meget stærkt hold, vi skulle op mod, og det har også vist sig, at de er utrolig boldsikre hold, vi er op mod, så helt bag på mig kommer det ikke. Omkring begge målene i det defensive har der især været problemer på den bagerste midtbane. Er det franskmændenes styrke, eller er det ligesom AGF's svaghed? Nej, men altså, det er helt sikkert franskmændenes styrke. Altså, man ser lige, hver gang de kommer op i vores ende, er de utrolig farlige, ikke? Og man ser, at de kommer med en 5-6 mand, der kommer i et lynhurtigt tempo, ikke? Og de volder os problemer. I det offensive, der har du været savnet. Der har ikke været nogen åbne AGF-chancer endnu. Hvad tror du, Peter Rudbæk vil gøre der til anden halvleg? Jeg tror, at han afvender situationen lidt. Altså, vi skal prøve at se, om vi kan presse dem noget mere, ikke? De får lidt for meget tid til at spille bolden rundt. Og jamen, altså, det er den måde, vi skal ind og have fat på dem med i nærkampene. Ja, hvis man ser på det nu, netop nærkampen og gejsten, den har været lidt svingende i første halvleg. Har franskmændene simpelthen været så meget bedre, at de ikke har kunne komme tæt nok på den? Når man ser, at de er vant til at spille i et højere tempo, end vi er, og vi har problemer med at nå ind til dem i tacklinger, og det er for mig at se det største problem, vi har. Tak skal du have, Johnny Mølby. Vi skal op til Flemming Toft igen. Ja, her står Peter Rudbæk, John Sivebæk. Det er ham, der har fortalt sine spillere i pausen, hvad der skal ske nu. Hvad skulle der ske, hvis du var træner? Altså, jeg vil nok afvende situationen lidt. Også fordi det er ikke så rart at komme bagud 3-1 i starten af anden halvleg. Men ellers så vil jeg forsøge at komme lidt højere op på banen. Sætte franskmændene under mere pres, end man har gjort i første halvleg. Og så håbe på, at man kan komme ind i kampen den vej. Jeg tror godt, Peter er klar over, at det er et rigtig godt hold, han er oppe imod. Og man skal heller ikke dumme sig mod sådan en modstander. Det vil være dumt at komme ud i sådan en kamp med et stort nederlag. Men til gengæld i en Europacup-kamp, jamen, der skal man selvfølgelig forsøge at få et så godt udgangspunkt på hjemmebane som overhovedet muligt. Vi snakkede lige med Johnny Mølby før. Der skal jeg lige tilføje, at han har jo spillet en kort periode i Nantes. Johnny Mølby er savnet. Det kan vi godt blive enige om. Ja, helt sikkert. Altså, ikke nok med, at han
han er bindeled mellem forsvar og angreb, men han er også den kreative på midtbanen, der kan slå nogle dejlige afleveringer ned i hullerne til angriberne. Og det har vi nok savnet lidt her i første halvleg i hvert fald. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Miroslav Liba har sat anden halvlejen i gang, og cifrene altså desværre. AGF Nantes 1-2, og det er der 45 minutter for oceanerne til at rette op på, for de skal komme med mere, hvis de vil have noget ud af turen til Britannien om 14 dage, når de skal spille returkampen på Stade La Beaujoire. Og det er den ene af målscorerne, der ligger her. Målscoren til 1-0. Gouvenet. Og nu vil dommer Liba godt lige tale et alvorsord med Torben Picnic. Men fodboldmæssigt har det altså været en fornøjelse at se franskmændene. Det må vi jo i sandhedens time også have med. Ja, helt klart. Det hører selvfølgelig med til forklaringen også, at det er et meget stærkt hold, teknisk dygtigt hold. Har det meget at gøre også med den måde, de udvikler deres talenter på? Ja, altså Nantes er meget kendt for at udvikle deres talenter teknisk. Altså dygtige fodboldspillere. Vi snakkede lidt før pausen om de mange store spillere, de havde udviklet, og så har vi jo solgt igen. Og der kan du selvfølgelig nævne nogle af dem, som seerne så selvfølgelig kender. Altså dem, som seerne nok vil genkende til, det er jo en Karambeu, Loco, der spiller i Paris Saint-Germain, Deschamps, der spiller i Juventus, Desailly, der spiller i Milan. Det er nok de mest kendte her nu. Man kunne godt have en lille anelse om, at der var flere på vej fra FC Nantes. Det skulle være mærkeligt andet i hvert fald. Ingen ændringer på de to mandskaber fra starten af anden halvleg. Men vi får formentlig et mere aggressivt AGF-hold. Det kan jeg dårligt forestille mig andet. Kim Christensen til værs. Og Peter Degn. Der blev Gunnar Lind sat gevaldigt af. Gouvenet. Ja, det er altid tiden og cifrene med sig. Det er dem, der hele tiden er ovenpå, og derfor kan de tage det stille og roligt. Franskmændene. Jeg kan også se nu, at Lars Lambæk er ved at varme op uden for billedet her. Og det kan tyde på, at der kommer en offensiv satsning. Skidt aflevering af Picnic, men han får rettet det op her. Sådan da. Den for Hens. Og frustrationerne lyser ud af Picnic. Lesso med nummer 7 bagerste mand. Får den der. Disse. Og frispark til Kim Christensen.
Nu har vi Peter Dein og Hallum. Kim Christensen. Non-ball til Peter Dein. Ndiaye, og igen dækker han sin bold eminent. Skøn hårdt presset. Dein til Jesper Sørensen. Hallum. Peter Dein igen. Carsten Hallum. Picnic. Han har Jes Højen helt ud til højre der. Også lidt svære afleveringer at arbejde med. Kim Christensen, han har plads. Jesper Sørensen. Gunnar Lind. Og Peter Dein. Ja, de står altså rigtig godt, franskmænd, i deres 4-4-2, og den er meget, meget klar 4-4-2. Ja, det kan ikke være mere tydeligt, end det vi ser her. Dækker et kolossalt godt område på hele deres halvdel. Jesper Sørensen. Picnic, der blokerer. Nonbo. Så skal der stikkes i dybden, men der var Farin. Savino. Så mangler en mand. Og det er skidt. Og det er derfor Picnic laver frisparket der. Klar frustration, og han får en advarsel. Torben Picnic, og den har han faktisk lænet sig lidt op af, kan man sige, de situationer. Det er lidt en skam, fordi det er jo en situation, hvor AGF er i boldbesiddelse, og taber den så igen ved en lidt skidt aflevering. Og så laver Torben så det der for ikke at komme i undertal i forsvaret.
Hallum. Reze går dybt. Og det er også eneste spillemulighed for Carsten Hallum. Men de er altså lidt mere tændte, virker det til her i anden halvleg. De er mere op på dem fysisk. Har fået en god start og virker mere aggressiv. Og franskmænd kan man også se, at de får altså ikke den samme tid, som de gjorde i første halvleg. Og derved taber de også en del bolde nu. Gunnar Lind og Nonbo, og så skal der bygges op nede for Dennis Sim og Torben Piknik. Marlon Reze over for De Croix. Peter Rudbæk her med lidt betænkelig mine. Kigger ned mod Lars Lambæk, der stadig varmer op. Jeg tror, de er ved at forberede en udskiftning nu. Allan Reze. Og over mod det lange hjørne, Allan Reze. Det er okay. Det er i hvert fald bedst forsøg efter pausen. Og meget mere aggressivitet i Aarhusianerne. Han kommer lige lidt for meget ned under den. Reze igen. Der har vi med nummer 13, Lars Lambæk. Piknik. Han mangler spilmuligheder. Disse. Han har plads. Masser af plads. At få lidt mere fart i den, når de råber den nede i eget felt, fordi nu får franskmændene tid til at komme tilbage og stille sig, hvor de gerne vil stå. Og så er det altså svært at komme igennem. Hvis man er i stand til at komme hurtigt, når man har råber bolden, så er der mere plads. Det er jo så dejligt let at sige heroppe. Ja, vi har jo oplægget.
Lars Lambæk på banen i stedet for Allan Ræse. Og det er med lige godt en halv time tilbage. Og vi kan forvente at se Lambæk op næsten på siden af, Hallum. Selvom han heller ikke er decideret angriber, så tror jeg nu alligevel, at han vil blive skubbet frem. Den snyder Picnic fuldstændig, den lange diagonalaflevering der fra Disset. Gouvenet. Han sparkede over mod det lange hjørne og var temmelig tæt på. Målscoren til 1-0. En alvorlig dribling dernede på baglinjen. (5.425) tilskuere har vi fået opløst. Der er på Aarhus Stadion. Leroux. Og for Jes Højen. Og frispark på kanten, og så får han en advarsel. Den havde han også lænet sig lidt. Han havde et par stykker i første halvleg. Jes Højen her, hvor han var sådan lige på kanten. Og der han tager i Leroux og flytter ham simpelthen. Og god kort også der. Men også en meget dygtig spiller, Leroux. Se, at han får sig revet fri her. Det er altså flot teknisk spil. Kom Michael, lille ryg! Hallum. Lambæk løber i dybden. Nonbo og Jes Højen. Og målspark. Inde hos Landro. Spillede 20 minutter. Anden halvleg. Cifrene som ved pausen. 2-1 til Nantes. Godt spillet af Michael Nonbo til Lars Lambæk. Jes Højen. Nonbo igen. Jesper Sørensen. De er 2 mænd på højre kanten. Savino. Ja, det er altså... Det er godt fodboldspil. Ja, det kan man sige. Det er altså også svært for dem derinde. De spiller den godt rundt.
Kim Christensen. Jesper Sørensen. Lambæk viser sig. Picnic. Og så Jes Højen. Ja, ærgerligt nok. Godt opspil, men der mangler lige til sidste. Som vi desværre har set så mange gange før. Peter Degn med hånden. Savino. Disse. Godt arbejde, Lambæk. De skal altså sættes under pres, så de ikke får plads til deres kombinationsspil. Advarsel til Savino. Kan vi snakke om dumme advarsler, så er det der i hvert fald en af dem, men det er da ikke. Det er jo ikke så klogt gjort. Man er godt klar over det. Jeg tror jeg. Og imens så har AGF'erne foretaget en ud- og indskiftning. Ind er kommet Jakob Olsen her med nummer 14, og udgik Jes Højen. Det betyder, at Kim Christensen er rykket over i højre siden. Jakob Olsen, tidligere Vejle-spiller i øvrigt, ude på venstrekanten. Har haft et godt efterår. Ja, absolut. Spiller med stor potentiale. Kim Christensen og Lambæk forsøger. Han har også skabt noget bevægelse efter, han er kommet ind, Lars Lambæk. Meget ihærdig. Han kom ind med friske kræfter. Ja, han skal ikke sige meget mere, Picnic. Han har altså et kort i forvejen at slæve rundt på. Nu det går stærkt i franske venstre side. Der kom Picnic lige. Hallum i kamp med Karotti. Ja, stærkt forsvarsspil. Jesper Sørensen. Jakob Olsen.
Men det er ikke mange prøver, han har sat på derinde i opgøret her på Aarhus Stadion. Stort talent, Landro. Og så bliver de overspillet over på venstrekanten. Fuldstændig den der. Ingenting, siger dommer Liban. Især. Hallum, der er muligheder til Peter Degn. Peter Degn, den direkte vej. Og der fik de fanget dem i dybt spil her med en hurtig kombination. Hurtigt spil, som vi snakkede om tidligere også. Desværre er Peter Degn jo ikke venstrebenet. Nej, man kan godt se, den får altså ikke rigtig, hvad den skal. Den skal have situationen der. Franskmændene skifter ud. Og det er målscoren til 2-1. Samba Ndiaye, som jeg synes har været en god spiller. Han har kunnet mange ting. Han har kunnet holde på den, han har kunnet drible, han har kunnet bruge i kombinationsspillet. Ja, man har ikke set ham så meget her i anden halvleg, men jeg synes, han gjorde et godt indtryk efter første halvleg. Og en er kommet med nummer 14, Daroca. Han har fødselsdag i dag. Tillykke med det. Fylder 23 år. Og det er endnu en spiller fra Nantes egen talentskole. Peter Degn ind godt. Lambæk til venstre, Hallum ind i midten. Det bliver Lambæk. Der er lidt for meget fart på fra Peter Degn. Han dømmer hjørnespark. Miroslav Liba. Det er umiddelbart svært at se her for os i hvert fald, men han står selvfølgelig tæt på. Tjekkiets Liba. Og der resterer et kvarter. Oha, det er en fan kikser fra Dennis Sin. Indskiftet Daroca. Han venter sig på at få folk med frem. Og det kan blive AGF's redning, det blev det. Det er også en lidt for mig, kan man se navnet. Picnic, godt skift til Lambæk. Den shooter lidt i græsset nu, som er blevet vådt her ved halv tid-tiden. Serien har måske også undret sig over, at de to målmænd sparker meget hurtigt ud, men det er så også en ny regel, der kommer, at de må ikke holde den i mere end 5 sekunder. Govenet og Dennis Sim rundt om sig. Og vi har 2 bolde i spil i øjeblikket. Ja, en er rigeligt. Ja, en er rigeligt for AGF'erne i hvert fald, det er helt sikkert. En meget suveræn forsvarsgeneral, de har der i nummer 4, Carotti. Vi har lige spilafbrydelse på grund af de ser her i nærkamp med Lars Lambæk. Og kikser Landro i kamp med Hallum. Jesper Sørensen. Og det var ikke hans højre ben, den skulle jeg lægge til.
Nonbo, de fastholder AGF'erne. Og Hallum. Ja. Carsten Hallum, som også var med til at sende AGF i første runde af UEFA-cupen ved at score i den sidste kvalifikationskamp. 3-2-kampen mod Udpest. Her har han udlignet til 2-2. Og der er spillet 33 minutter. Og det er faktisk Nonbo, der får fortsat presset for AGF'erne og lægger afleveringen. Og der kommer Hallum op. Mistænkelig nær offside. Men der var overhovedet ikke nogen reaktioner fra hverken linjevogter, dommer eller nogen af modspillerne. Og der er Hallum overfor en stillestående Landro, der bliver fanget. 2-2. Og de cifre, dem har de arbejdet sig ind på simpelthen. Ja, absolut. Og nu er kampen jo lige pludselig helt åben igen. Giver mere selvtillid til AGF, plus at franskmændene bliver lidt nervøse, og nu er måske at spekulere over, hvad det her er nu for noget. Nonbo. Jeg synes, en konsekvens af, at man har sat sig lidt mere offensivt. Får Lars Flambæk ind som en ekstra angriber. Skubber også Peter Degn lidt højere op. Og så får midtbanen altså også lidt fat i mere. Selvfølgelig får de mere plads, fordi franskmændene er trukket baglæns, men jeg synes specielt sådan en som Michael Nonbo har fået fat i væsentligt mere, end han gjorde i første halvleg. Forsvaret trækker også højere op. Får lagt presset en lille smule højere, end man gjorde i første halvleg. De 12 minutter. Og et godt AGF. Solid pres. Det vil være en herlig ting. Frispark af Hallum. Men ikke fordi jeg skal sidde og rose ham for frisparket her, men franskmændene mærker lige pludselig her i anden halvleg, at AGF'erne er der. Og det er altså vigtigt. Det var det, vi savnede lidt af i første halvleg. Ja, præcis. Og så mærker de altså også, at de ikke løber forgæves. Det bliver kræfterne, der brugt til noget. Der rokker på spil. Igen. Acceleration med bold. Det er altså skrab til. Og så skal de holde et vågen øje med nummer 4. Den hedder Carotti. Og et vindfelt. Og Hallum. Godt arbejde. Og misforståelser med den. Lambæk og Jesper Sørensen. Den lå lige præcis midt imellem dem. Der er Carotti. Dejligt at se, at AGF, de
ligesom har fået troen tilbage igen. Det virker som om, at det er helt vendt om, efter de har fået scoret. Frispark. Ja, den er god nok. Den er højt op med albuen. Yes. Det er Gunnar Lind og venstrebenet, der er ude omkring frisparket. Picnic ligger inde i feltet. Hallum, Lars Lambæk og Peter Dein. Picnic i lidt tumult derinde. De tre franske spillere, det er forsvarer deres målmand. Picnic må forsvare sig selv. Men han slog sig i hvert fald. Lad os prøve at se igen situationen. Landreau og Picnic. Men jeg tænker ikke som om, at Picnic har fat i specielt i målmanden. Jeg tror, det er, han falder ned. Han falder forkert ned. Og der er så nummer 7. Og Picnic er lidt i kampolage der. Og de sparker lidt ud efter hinanden, og det ser ikke ud som om, der sker noget. Jeg tror, målmanden, det er der han vrider ned, eller vrider om, formentlig, og Picnic i nærkamp med Decroix. Ups. Ja, de tændte. Ja, absolut. Frustrationerne lyser lidt ud af dem. Nu er vi heldigvis alle på benene. Picnic er meget, meget tændt. Og frispark. Miroslav Liba har også et godt øje til ham. Men det lyser også ud af ham nu. Man kan se det på hans ansigt, på hans øjne. Lidt på albuerne, også. De kommer for højt op. Dommeren har øje til ham, som du sagde, og det kan godt blive lidt farligt. 6 minutter tilbage. Og 2-2 på Aarhus Stadion. De ligger temmelig uden markeringer. 2-3 mand derinde. Ferry. Ja, det nytter nok ikke så meget at skælde ud på dansk. Jeg tror ikke, at han forstår det. Vores tjekkiske dommer. Nu skal vi have Vindfeldt ud. Sådan. Peter Dein. Og Kim Christensen ud til højre. Og hvad har han så? Der er mange franskmænd nu på plads. Nonbo.
Jakob Olsen og Gunnar Lind. Picnic. Gunnar Lind samler op. Tager indkastet. Denisin. Godt arbejde. Helt op fra Hallum. Han har også udført et stort stykke løbearbejde. Peter Dein. Nonbo. Og så Hallum mod til venstre. Der skal den ned på gulvet. Lambæk. Godt komme ind af Gunnar Lind. Lambæk. Nonbo. Gunnar Lind. Ja, det er godt AGF-spil i øjeblikket, synes jeg. Jakob Olsen trækker ud til venstre. Og de finder hinanden. Ja. Det er vigtigt, de ikke smider den væk. Picnic. Denisin. Og den skal hentes der. Og det går stærkt. Det er Gouvenet. Og Lars Windfeldt. Lecroix går med i opspillet. Kim Christensen, der ligger her, men jeg så lige, at Michael Nonbo signalerede en udskiftning. Og som vi nævnte tidligt, så er det blot hans tredje hele kamp efter en meget lang skadespause. Og det kunne måske godt tyde på, at han... Ja, han er ved at være lidt træt. Han er ved at være lidt mør. Ja. Ser der ud som om Kim Christensen er. Han har heller ikke spillet, hvad skal man sige, førsteårsfodbold i lang tid. Det så ud som om, det var en lille krampe, der var ved at komme. Og det er der heller ikke noget at sige til. De har arbejdet kolossalt hårdt. Og det er mindre end et par minutter, vi snakker om nu. Og altså 2-2. Væk med den. Allan Larsen, der står her og tripper. Måske ind i de sidste... Ja, meget mere en sekund, der bliver det ikke. Og det bliver i stedet for Kim Christensen. Det bliver Allan Larsen helt op på toppen, og så skal Hallum sådan lægge lige en lille smule tilbage. En satsning altså til allersidst. Der rocker. Og indkastet er fransk. Og mens det tages her fra
Chanelet, så ligger Kim Christensen og bliver behandlet for krampe udenfor. Og nyt indkast, siger dommer Miroslav Liba. Jeg tror, han på nippet til at fløjte af. Nej, jeg tror, han stod inde på banen og kastede det linjevogteren signalerer. Og det kunne godt være slutfløjte. Det er meget tæt på i hvert fald. Og det tyder altså på, at AGF kan tage til Nantes om 14 dage med 2-2. Sådan kan man vist godt udtrykke det, at det er AGF'erne, der tager 2-2 med. Fordi det så lidt sort ud en overgang. Ja, det er sådan for så vidt et udmærket resultat, når man ser kampen som helhed. Men jeg er da også sikker på, at Nantes er tilfredse. Altså 2-2 på udebane er ikke noget dårligt resultat heller. Og ingen tvivl om, at det var Nantes, der spillede det teknisk bedste fodbold. Men det var AGF'ernes fight, der fik 2-2 på lystavlen. Og det hører altså også med i en fodboldaffære. Og det havde Peter Rudbæk i øvrigt sagt på forhånd. Det er ikke så vigtigt, hvordan det ser ud. Det kræver hårdt arbejde. De kom lidt skævt ind på det i første halvleg. Men til gengæld har de været godt med fra anden halvleg i start. Meget mere aggressive. Og så indimellem også ganske pænt spillende. Og så ingen narstreger her til slut nu. Nu Picnic er sat af, og der er ikke nogen ind i feltet. Hallum. Sidste mulighed for AGF'erne. Frispark. Og gul kort. Ja, han kan ikke. De tager frisparket hurtigt, men han skal altså lige notere og uddele til Lièvre. Picnic ind i feltet. Gunnar Linds venstreben eller Peter Deins højre. Ja, et tredje mål her vil være dejligt at gå til. Vi kører på Frankrig med tillægstiden. Gunnar Lind. Og han kan som en godt hammer på kassen, synes jeg. Ja, Gunnar Lind. Og hjørnespark. Der kan AGF'erne godt rykke nogle flere folk med ind i det felt der, for der er alle franskmænd er nede. Der står 4 AGF'er ude på banen. Og slutfløjt fra Miroslav Liba. 2-2 på Aarhus Stadion i det første møde mellem AGF og FC Nantes. Efter at Nantes havde domineret spillemæssigt. Første halvleg førte den med 2-1. Så kom AGF'erne med en stor fight tilbage i anden halvleg. Og fik altså udlignet knappe kvarter før tid ved Carsten Hallum. Og det er meget, meget, meget vigtigt, når de tager til returmøde om 14 dage i Britannien. Siv, hvad kan vi sige mulighederne? Ja, jeg synes, at resultatet for så vidt er meget retfærdigt. Man havde måske nok efter første halvleg frygtet endnu værre. Men AGF kæmper så flot ind i kampen, og jeg synes, at det er retfærdigt, at det bliver 2-2. Lad os lige prøve at høre AGF's træner, Peter Rudbæk, som står nede på sidelinjen her. Peter Rudbæk, det ser ud som om, der går 45 minutter, inden I ligesom finder ud af, at det er Europa Cup, vi spiller, og får gejsten op. Ja, altså jeg synes, vi spiller lidt for pussenusse i første halvleg, og spiller måske ikke kontant nok midt på banen, og det er vel også det, der gør, at de kommer frem til 3 muligheder og laver 2 mål. Men det er teknisk dygtigt mandskab, og jeg synes, vi kommer flot med i anden halvleg, og 2-2, det er efter omstændighederne et tilfredsstillende resultat. Hvad siger du til spillerne i pausen? Får de at vide, at de bare skal ud og tættere på og kæmpe mere, eller hvad siger du til? En af tingene, jeg siger, det vi skal leve på i sådan en kamp som den her, det er taktisk snille. Det synes jeg, vi formår meget langt hen ad vejen. Så er det fight, og så er det direkte spil. Og man kan sige, de par mål, vi får, det er så direkte, det kan være. Lige her til sidst, for et øjeblik siden, der er der en episode her, hvor du vil sige tak for kampen til den franske træner. Hvad sker der?
Og man mener, at vi ved mål nummer 2 burde have spillet bolden tilbage, men så det kan vi jo ikke stå og regulere herfra. Jeg ved, det kan også diskuteres, om vi skal det, men altså, okay, han er jo først blevet seniortræner nu, så det er heller ikke let. Tak skal du have, Peter Olbæk.